her, det er Duftshaven i Havnegade, som blev anlagt i sommeren 2009. Det består af nogle paller, europaller, er det ikke det hedder? Jo. Med jord i, og så forskellige blomster i. Og den er anlagt af beboerne her i området. Og på initiativ af Gammelholms Beboerforening. Fordi vi har været meget frustreret over hele den her havnestrækning, at den har været havnegadestrækning, den har været... Det var meningen, den skulle... omlægges og lave rigtigt... Der havde været en plan i årevis, som så blev skrottet. Fra kommunens side. Ja, fra kommunens side. Og så blev vi sådan frustreret over det, og så tænkte vi, nu gør vi sgu noget selv. Og så var der nogen, der fandt ud af det der med de der europaller, og så havde vi en kontakt til en arkitekt, som så tegnede det hele for os, lavede sådan lidt labyrintagtigt. Og fandt ud af, at de skulle være i forskellige højder, så det blev lidt sjovt. Og så tog vi ud, nogle af os, og købte en masse planter, og fik faktisk noget hjælp fra nogen, der hedder Opzoomerne. Ja. Vi fik også noget fra Indre By Lokaludvalg. Ja, nemlig. Jeg kan ikke huske, hvor mange penge økonomisk støtte til at købe planterne, og kommunen har hjulpet sig med bænke og vand til at vande i løbet af sommeren. Ja, det er rigtigt. Så det er sådan noget med at spørge de midler, der er i lokalområdet, kan hjælpe for arkitekten. Hun bor nede i Nyhavn, så hun har også haft en personlig interesse i at gøre det til et fint sted. Ja. Efter vi har købt alle de der planter og frø, så havde vi sådan en dag, hvor vi havde sat opslag op, og hvor alle kom. Der kom en hel masse faktisk. Ja, jeg tror, det var 30 i løbet af dagen. Det var rigtig hyggeligt. Folk kom bare dumpende, og så gik de igen. Og så... hjalp man til. Det var hen over en weekend, og der lå sådan en stor bunke jord her, som der var mange, der bare havde brugt til hundetoilet, og bare sådan lige til at kaste noget affald. Og det var det, vi tænkte, jamen det er det, vi genbruger. Ja, og så gør vi det til en fin græsplæne bagefter. Så vi havde lejet en gravko faktisk, for at det skulle blive sådan lidt nemmere at transportere jorden over. Så det er den jord, man ser her. Så på den måde er det sådan en bæredygtig genbrug. Ja. Og samme sommer, som vi havde anlagt det her, lige i forsommeren, der begyndte Sahil-restauranten at servere ude. Så der skete en markant ændring af, hvordan folk brugte promenaden her. Så det gav det der skub til opmærksomheden omkring, hvad Havnegade ellers kunne være, også politisk, fordi nu er det Svend Algren-projekt, som blev tegnet i sin tid, det er blevet vedtaget, og det startede til næste år. Men fra haven blev anragt på den der weekend, så hen over sommeren, for det var sådan ret varm sommer, der lavede vi en vandeliste, hvor man så frivilligt gik ned og vandede, så hentede vi vand hen på brønden. Og det var ret hyggeligt, fordi der kom en masse turister og lokale forbi, som så spurgte til haven og synes det var så dejligt, at folk så går ned og luede lidt hen ad vejen, fordi de kunne ikke lige lade være med, at den der rose skal lige nippes. Ja. Jamen, altså, der faktisk er ret tjekket med ukrudt, og der er faktisk næsten ikke noget ukrudt. Der har virkelig været nogen, der har hele tiden har sørget for nogle ældre mennesker, tror jeg, der kommer hernede. Som synes, det er enormt dejligt. Ja. Og så der er også mange, der har siddet, at dem, der arbejder i området, som har taget ned her og siddet og spist frokost, når vejret har været dejligt. Så det er virkelig blevet brugt af alle mulige. Og så sidste efterår eller vinter, der havde vi sådan en vinterdag, hvor vi lagde forårsløg ud, og hvor vi puttede græn ned, så de kunne overvintre. Og stort set alle roser og lavendler og sådan lidt større blomster, de er overvintret. Og vi har så prioriteret, jeg vil også lige sige, vi har prioriteret faktisk dem, der blomster, der dufter, og planter, der dufter, ikke? Og ting, man kan smage. For tanken var også lidt, at hvis folk de tog herned om sommeren og spiste en pizza eller et eller andet, så kunne de lige tage noget frisk basilikum eller sådan et eller andet til.